Velkommen til andagt her fra MH. Vi skal i aften være sammen om noget fra en af de mindre profeter fra Habakkuks bog. Men før vi ser på det, så lad os kort blive. Kære Jesus, kom du nu den her aftenstund og vær hos os. Åbn det her lille ord og lad det nå os. Habakkuk, han var profet, han var profet på et tidspunkt i Israel, hvor Israel stod i fare for at blive overløbet af babylonerne. Og en af de pointer, som profeterne har, både når det gælder babylonerne, men også når det gælder andre folkeslag, som prøver at indtage Israel, det er, at den grundlæggende grund til, at Israel bliver indtaget, det er ikke, at de er stærkere end de andre er stærkere end Israel. Og når Israel vinder, så er det ikke fordi, at de er stærkere end de andre folk. Nej, grundlæggende. Når Israel bliver indtaget, eller det modsatte, så er det fordi, at Gud handler det ske. Og Gud bruger nogle andre folkeslag til at sige et eller andet til Israel. Og noget af det, som profeterne forklarer os meget tydeligt, det er, at babylonerne, de er Guds strafferedskab over for Israel. Babylonerne skal dømme, er det redskab, der viser, at Gud dømmer sit ulydige og frafaldende folk. Og når man læser Habakkuks bog, så er noget af det, Habakkuk, han taler om, det er, at han er frustreret og vred over og ulykkelig over, at de her kalæer, som han kalder dem, at de indtager Israel. Og han har lige før det, vi skal læse, så har han sagt til Gud over fjenden. Herre, har du ikke været til fra ildgammel tid? Min hellige Gud, lad os ikke dø, siger han i 1:12. Lad os ikke dø. Lad os ikke blive ramt af den her fjende. Og så kommer der faktisk i kapitel 2 i Habakkuks bog noget, som direkte i vers 2, som Habakkuk siger, Herren svarede mig. Altså, Herren kom simpelthen med det her ord til Habakkuk. Og nu skal I bare høre, hvad det er, han siger. Han siger sådan her i vers 2-4. Skriv synet tydeligt på tavler, så det er let at læse. For synet gælder først den fastsatte tid. Det vidner om inden, og det bedrager ikke. Hvis det trækker ud, så vent. For det kommer, det udbliver ikke. Altså det her syn her, det gælder en tid, der kommer. Og nu skal du høre, hvad indholdet er. Prøv at høre. 2:4. Se, den overmodige er uden retskaffenhed, men den retfærdige skal leve i tro. Se, det som Habakkuk får at vide, det er, at i mødet med de her babylonere, som kommer, der er det grundlæggende svar. Det er ikke magt. Det er ikke styrke. Nej, det grundlæggende svar, det er, at Guds folk skal leve i tro. Altså, når Guds dom kommer ind over Israel, så er Israels opgave, så at sige, Israels eneste redning, det er at vende sig til den Gud, der dømmer dem, og leve hos ham i tillid til ham. Sådan sagde Gud til Israel gennem Habakkuk her i det gamle testamente. Når det vers er kendt for en del, så er det fordi, at Paulus faktisk har fat i det over i Romerbrød. Og der er sammenhængen faktisk noget den samme, vil jeg sige. I kapitel 1, der har Paulus, der citerer han i vers 17, lige præcis det her vers, som der står skrevet.
Den retfærdige skal leve af tro. I 1.17, det er citatet. Og det, der så er den interessante sammenhæng her i Romerbrevet, det er umiddelbart efter. Lige efter i den næste sætning, der påbegynder Paulus et afsnit, der beskriver Guds vrede. Guds vrede åbenbares fra himlen. Og det er som om, at sammenhængen er på sin vis forskellig og alligevel meget ens. Fordi det Habakkuk stod i, det var, at hans folk mødte Guds dom. Og Gud siger til ham, du skal leve i tro. Og her i Romerbrevet, der udfolder Paulus Guds dom over mennesker. Og samtidig så siger han til os med citatet fra Habakkuk's bog, den retfærdige skal leve af tro. Så altså, det fungerer på samme måde, at vi har en sammenhæng af dom. I Habakkuk er det ved babylonerne. I Romerbrevet er det Guds dom over i historien, og vi er på dommedag. Og ind i den parallelle virkelighed, ind i den parallelle beskrivelse, der bruger Paulus så ordene her fra Habakkuk, den retfærdige skal leve af tro. Så altså, mødet med Guds dom bliver et møde til dom, til fortabelse. For Guds vrede åbenbares over Israel og os. Men der er et enkelt helle. Der er et sted, hvor den vrede ikke når. Og det er hos den, der lever i tro på Jesus. I den, der lever i tillid til Gud. Sådan var det for Habakkuk. Sådan var det for Paulus. Og sådan er det for os. Så altså, når Paulus tager det her op, og når Habakkuk han formulerer det første gang, så er sammenhængen Guds dom. Og det, han siger her til os, det er, i mødet med Guds dom, der skal den retfærdige leve af tro. Tro og tillid til den opstandende, til den korsfæstede og opstandende Herre, Jesus Kristus. Den retfærdige skal leve af tro. Lad os bede. Kære Jesus, tak for dit ord. Tak for, at du døde og opstod for os. Tak for, at det betyder, at vi skal leve i tro. Jesus, jeg beder om, at du må lade det her ord synge dybt ned i vores liv. Lad os få lov til at leve med det og af det. Herre, jeg beder dig for verden. Beder dig for den pandemi, vi står i. Beder om, at du må bruge den til et kald til dig. Lad det blive et kald til omvendelse til dig, Herre. Og kom du med lindring, kom du med omsorg, kom du med vaccine, og kom du med styrke til dem, der står midt i det her. Herre, kom du og forbarm over verden. Beder dig som, at vi som mellem H, og som højskolebevægelse snart må kunne få lov til at starte op igen. Giv os nogle rammer snart at kunne starte sikkert op i. Beder dig for de elever, der ikke er kommet nu. Beder dig om, at de må få en god aften og have en god weekend. Og hjælp os til snart at kunne mødes. Amen. Tak for nu. Ha' en god dag i morgen. Så vi ses.